Den mobile biblioteksmedarbejder. Et eventyr. Der var engang en mobil... det her eventyr foregår i fremtiden. Eventyret begynder i en knap så fjern fremtid i en jungle lige i nærheden. Forestil jer en jungle, en ganske særlig jungle. Ikke en med træer og lianer, som Tarzan kan svinge sig igennem. Ej heller en jungle af cement og beton, hvor storbyløver er på spil. Nej, det er den mobile jungle, hvor der i stedet for træer eller beton er tablets, apps, smartphones og meget andet godt. Og i stedet for Tarzan, der svinger sig sikkert gennem junglen på lianer, har vi den mobile biblioteksmedarbejder, der svinger sig stilsikkert gennem på det mobile net. Det skal vi høre lidt mere om nu. Det var endnu en forrygende dag i børneafdelingen med landets bedste besøgende, brugere, borgere og andre former for gæster, og der var gang i den overalt. Små børn tumlede vraltende rundt i udlånet, mens de lidt større børn med behændigt og med hæsblæsende fart slyngede sig rundt om de små størrelser, som næsten tabte pusten af bare bekymring for et harmonikasammenstød midt på gulvet. Hurtigt skiller der sig nogle stemmer ud af mængden. En diskussion om, hvem der kan råbe højst, bliver langsomt højere, mens flere og flere af de små melder sig ind i kampen. Nu er gode råd dyre, for afdelingen drukner i den venlige konkurrence, og minerne går langsomt fra opstemt til arige. Mens der dystes på livet løs, melder den mobile bibliotekar sig på banen med sin decibelmåler-app og får hurtigt organiseret kaos, og det bliver til en hyggelig improviseret konkurrence med klar vinder. Og børnene iler glade ud til nye eventyr på biblioteket. Forældrene, der på magisk vis var forsvundet ved skrigekonkurrencens start, dukker nu på lige så magisk vis op igen. Den mobile bibliotekar har reddet dagen, og de er nysgerrige på, om der er mere at hente i det lille, tynde vidunderapparat, bibliotekaren har under armen. Og stor er glæden, da det viser sig, at decibelmåler-appen var den mindste kunst. Hurtigt fremskyldes der diverse remedieringer af klassiske eventyr og elskede billedbøger, nu med mulighed for, at børnene aktivt er med i fortællingen. Men det stopper ikke der. For naturligvis er der også apps, der inspirerer til leg og kreativ udfoldelse. Lige fra FDF's legeapp, eller Check It med aktiviteter til teenagepiger, til diverse tegneprogrammer, billeder- og videoredigeringsprogrammer, og det er nærmest kun fantasien, der sætter grænser. Til den håbefulde bruger, der forsigtigt spørger, om man dog ikke kan lære lidt på sådan en dims, finder den mobile bibliotekar derefter hurtigt apps, der understøtter forskellige læringsbehov, som basal faglærer, ABC eller den lille tabel, og afslutter med en kogebog til børn, komplet med introvideoer. De glade forældre iler derefter straks ud for at anskaffe sig en tablet, men må hurtigt sande, at det er en ren jungle ude i appland. Hvor finder man alle de gode ting, som de så fint fik demonstreret på biblioteket? Svaret findes naturligvis hurtigt med et besøg på biblioteket, hvor den mobile biblioteksmedarbejder hjemmevand guider forældrene rundt i junglen, og som en bonus bliver der efterfølgende aftalt en tid for et sikkerhedsoplæg om livet på tablet. For som alle ved, er junglen sjældent ufarlig. Det gælder for den rigtige jungle, såvel som for den mobile jungle. Men med den mobile biblioteksmedarbejder som guide kan det ikke gå helt galt. Og samtidig får man præsenteret nogle af de bedre steder i junglen. Slutbrudt finale.